Der er simpelthen så mange ting, du kan opleve her i Rold Skov, og måske har du haft rigtig god tid til at planlægge din tur på forhånd. Hvis du ikke har, og du gerne vil overraskes, ja, så kan jeg anbefale, at du starter herinde i Rebildporten. Rebildporten, der ligger i Rebildbakker, der er en del af Rold Skov, er på mange måder inspireret af udlandet, hvor vi ofte finder et besøgscenter i udkanten af et område, og her kan du på kort tid få inspiration og planlægge dit ophold. Det er Rebildporten perfekt til. Du kan få information og tilmelde dig aktiviteter, høre mere om de mange årlige begivenheder, som for eksempel sommerens danmarkskendte opera i august, eller fejringen af amerikanernes nationaldag den 4. juli, den såkaldte Rebildfest, der er blevet afholdt her i Rebildbakker siden 1909. Hvis vi går helt tilbage, så startede det i 1909 med, at der sad nogle udvandrede i Chicago, og egentlig gerne ville have et sted at komme til Danmark og mødes med deres familier og venner. Og det arbejder de så på i en 3 år, indtil den første Rebildfest i 1912. Den skulle være den 4. juli, for det skulle være på deres nationaldag. Men kongen går hen og dør, så er der landesorg, så man flytter til 5. august. Men derefter har det så heddet 4. juli. Hvad sker der lige nøjagtigt den 4. juli? Det starter om formiddagen faktisk med, at vi har en lille Rebild, hvor man kan komme ned, og så børnene kan være med og grave guld og blive malet til indianer og alt sådan noget. Og så er der en teltfrokost, der bliver rejst et stort telt, hvor der er en 600-800, afhængig af hvor mange, der melder sig til, som spiser frokost. Meget traditionelt, fordi der er jo amerikanere imellem, så det hedder sild og frikadeller og kaffe med krans. Men det er da ikke noget at sige til. Det er sådan, det skal være. Og så er der akvavit. Ja, selvfølgelig. Ja. Og når så frokosten er slut, så følges alle dem fra teltet, så følges de af ned igennem bakkerne, ned til gryden, som vi kalder det. Og dernede er der så stillet en tribune op med nogle stolerækker og en stor scene. Og så er der simpelthen et program. Max Henius grundlagde Rebildselskabet i 1912, og på stien ned til den såkaldte gryde, hvor festen afholdes, er der flere mindesmærker af vigtige og prominente personer, der har gjort en forskel gennem tiden. Rebild Museum er i den grad værd at lægge vejen forbi, hvis du gerne vil dykke mere ned i historien. Men hvilken slags oplevelse er det, man møder i Rebildbakker i dag? Man kan opleve rigtig mange ting. Man kan få en fantastisk vandretur ned igennem bakkerne og opleve natur, der er helt unik, dannet i istiden. Fårene plejer at løbe, når man kommer, men der er en hyrde, der har får, som går og holder naturplejen. Så det er natur, der bliver plejet af natur. Så det er et helt unikt område. Så er der nogle huse heroppe på toppen, hvor der er noget traktør, så man har mulighed for at købe en kop kaffe, ligesom man gjorde i 1929 ved Topkaren, så kan man stadigvæk i dag ved hendes, ja, det kan være, det er hendes tipoldebarn Erik,